velkommen til endnu en video, hvor jeg viser jer, hvad jeg har spist gennem dagen. Til morgenmad så spiser jeg nogle chia seeds, som er rigtig sunde og fyldt med forskellig næring. Chia seeds er sådan nogle bitte små frø, som udvider sig så snart man blander dem med væske. De smager ikke af noget, og derfor smager det af det, man vælger at blande dem med. Jeg har så valgt at blande dem med noget mandelmælk, så smager rigtig sødt og dejligt. Når man blander den med væske, så er det alt væsken og forvandler sig i en fast form som pudding. Jeg lod det stå i cirka 10 minutter, indtil det var fast som pudding. Derefter så tilføjede jeg et stykke æble, som jeg skar i masser små stykker. Jeg tilføjede ligeledes en halv banan, som gav det en meget cremet og blød smag, som jeg kunne lide. Derefter tilføjede jeg nogle tranbær for at give det lidt ekstra sødme, og det er så dejligt, seriøst. Det smager så godt, det med. Og til sidst så dryssede jeg noget hampefrø, som er fyldt med næring og protein. Jeg tilføjede også lige til sidst noget kokosmel, som gav det en ekstra crunch. Og sådan ser den færdige resultat ud. Den smager mega godt og er fyldt med næring og mættet i vildt lang tid. Til frokost lavede jeg nogle veganske knækbrødsmadder, og her puttede jeg den her veganske sandwich spread, som smager vildt lækkert. Jeg var meget imponeret over, at jeg kunne finde sådan noget. Det er ofte svært at finde noget veganske sandwich spread generelt. Jeg købte den her i min lokale supermarked, faktisk i Rema 1000. Og ja, så puttede jeg lige noget dejlig frisk spinat. Jeg elsker spinat. Det er seriøst min yndlingsgrøntsag. Jeg tilføjede ligeledes noget agurk. Og agurk er sådan en grøntsag, som jeg faktisk ikke så tit spiser. Så det var dejligt lige at kunne bruge den. Og ligeledes tilføjede jeg nogle tomater, nogle friske tomater. Som gav det en meget dejlig, frisk smag. Derefter tilføjer jeg noget avocado, som er også min yndlingsgrøntsag. Og avocado er bare dejligt, fordi det giver altid retterne en meget cremet smag, som jeg elsker. Til sidst tilføjer jeg noget sommersalt, som er bare selv blandet med forskellige urter. Og den her ret smagte seriøst vildt lækkert, og jeg endte med at lave tre mere af disse knækbrødsmadder. Jeg drikker ligeledes et glas økologisk friskpresset appelsinjuice. Til aftensmad lavede jeg nogle krydrede riswraps med guleroder, chili, tomater, agurk, avocado, spinat og med noget sesamsfrø. Og selvfølgelig noget sojasauce. Sådan her så det ud, da jeg skar de forskellige grøntsager. Jeg puttede rispapir i noget varmt vand, og bare roligt, det er ikke kogende vand. Og når det var blødt nok, lavede jeg det på skærebrættet og foldede det ud. Og tilføjede derefter de forskellige grøntsager.
elsker at lave rice wraps, når jeg vil lave noget hurtigt og nemt mad. Det er også en god måde for mig at få nogle forskellige grøntsager på én gang, og så smager det også vildt godt. Jeg tilføjer den her peppermix for at give det en mere krydret smag og noget sesamsfrø, som I så. Og sådan ser det færdige resultat ud, og jeg lavede også en minisalat med spinat og tomater, og tilføjede det sidste sojasaucen. Jeg endte med at spise 3 mere af de her wraps, og ja, det var så alt det, jeg har spist gennem dagen. Jeg håber, I nåede denne video, og hvis I gjorde, så husk at like, og vi ses i min næste video.